elevatoren er ude af drift. Jamen, det er da godt at se, at folk er aktive her omkring. Åh, oh, shit! Oh. Hvad fanden var det? Oh, shit! What the fuck? A few inches later... Og tak for hjælpen, drenge. Christian, den kan altså ikke være særlig tung. Hop, er der nogen, jeg skal dele sæde med? Nå nej, det her sted, det er jo mit helt eget. Shut the fuck up. Some of us actually have to go to work tomorrow. Hey, Ragnar, vil du med at spille Pokémon Go? Ragnar? Ragnar! Jeg laver lige den. Ragnar! Ragnar! Martin, hjælp mig! Jeg er færdig med at spise. Seriøst, Martin? Wow. Hej, mor. Ja, ja, jeg savner også dig. Ja, jo, men selvfølgelig. Jeg går altid ren, mor. Altså, det ligner jo fandme et femstjernet hotel her. Har du ikke lyst til at komme over? Mine venner, de hjælper mig altid med at gøre rent. Jamen, vi ses næste weekend, ja. Jeg glæder mig også til at se dig. Ja, jeg elsker også dig. Ja. Hej, hej. Okay, drenge, der er fri bane. Jakob, kan du hjælpe med at tage et selfie? Fint. Åh, hun er for satan, jeg prøver at tage et billede! Motherfucker! Åh, for satan, jeg håber, du skal have det! Jeg er ved for gang! Åh, du er så fucked, min ven!